Skræller du appelsiner, Hanne? Der skal mere af endnu. Ja. Kan du pille det af? Ja. Ja. Skal moster hjælpe dig? Skal moster Tak. Tak. Mamma. Skal vi lige pille den her af? Ja. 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 Kan du hive nu? Ja. Må moster se? Hvad laver du, Hanne? Ja. Hvad laver du? Nej, godt. Det er skrald, du tager af. Piller du appelsiner? Du tager skralden af. Ja. Nu kan... Skal moster hjælpe dig? Skal moster lige hjælpe dig lidt med at tage skralden af? Så tager vi lige skralden af her. Kan du hive? Kan du hive det sidste af? Ej, hvor er du god til at pille appelsiner. Yes. Nu har du snart taget alt skralden af. Hvad laver du, Hanne? Ja. Det... Sådan. Du er stærk.